Velkommen til. Jeg glæder mig til at lave nogle flotte valmuer sammen med dig. Og fordi det her er en begynderopskrift, så vil jeg lige forklare lidt om de forskellige materialer, du skal bruge til opskriften. Så hvis nu, at du har lavet mange crepepapirblomster før, og ikke var i tvivl om noget i materialelisten, så kan du bare springe den her video over. Det første, du skal vide, er, at der findes forskellige slags crepepapir. Og det, man ofte kan købe, det er det her, som hedder 180 grams crepepapir. Og det er meget groft i strukturen, og det kan strækkes rigtig langt. Og det er det her papir, som jeg har foreslået, at man bruger til at lave midten af valmuen. Du kan også få crepepapir, som er 90 grams papir. Og det er det, jeg har foreslået, at du bruger til valmuens kronblade. Og 90 grams papir, det er meget tyndere og finere end 180 grams. Og når man strækker det, så bliver det meget tyndt. Man kan næsten se igennem det her. Og det passer godt, hvis man vil lave nogle blomster, som har nogle meget tynde blade, ligesom en valmue har. Men hvis du ikke kan få fat på 90 grams papir, så kan du også sagtens bruge 180 grams til kronbladene. Der findes også noget, der hedder dubletpapir. Det ser sådan her ud. Men det er meget tykt og kan ikke strækkes særlig meget, så det vil være lidt sværere at bruge det papir til valmuen. Og begge de her typer er det, man kalder italiensk crepepapir, men du kan også sagtens bruge tysk crepepapir. Den primære forskel er, at det tyske papir, det holder på farven lidt bedre end det italienske. Så derfor kan det godt være svært at farve det på samme måde, som jeg farver det italienske papir på. Når jeg skriver, hvordan du skal klippe papiret ud, så er det vigtigt, hvilken vej de her riller i papiret går. Så når jeg skriver længde, så mener jeg denne her vej på tværs af rillerne, og når jeg skriver højde, så mener jeg denne her vej langs rillerne. Fordi man vil altid have, at rillerne de går sådan ud langs bladet. Og man kan også kun strække creppapiret den her vej. Det har ikke nogen stræk den her vej. Så hold lidt øje med, hvilken retning du klipper papiret ud i. Fordelen ved crepepapir, det er blandt andet, at det kan strækkes rigtig meget. Og vær opmærksom på i opskriften, om der står, at du skal klippe målet ud i udstrakt papir eller i strækt papir. Fordi det har stor betydning for, hvor langt dit stykke papir så bliver til slut. Jeg kan lige vise her, hvor langt det her faktisk skal strækkes. Det næste materiale, jeg vil sige lidt om, det er det her blomstertape. Og blomstertape, det er noget, som blomsterdekoratører har brugt længe. Og det er noget papir med noget voks i. Og når man strækker blomstertapen, så aktiverer man voksen, og det bliver klistret. Blomstertapen, den vil jeg bruge til valmuens stilk. Så jeg vil vikle en masse lag om den. Du kan sagtens lave den her opskrift uden at have blomstertape. Så skal du bare bruge noget grønt crepepapir i stedet for. Til opskriften, der skal du bruge en limpistol, og du skal bruge noget flydende lim. Og det flydende lim, det kan der godt være forskel på. Fordi nogle af de flydende lime, de er lidt for flydende, eller sådan, der er lidt for højt vandindhold i dem. Og hvis din lim har for meget vand, så vil det blive svært at få papiret til sådan at klistre ordentligt. Så
hvis du synes, at det er svært at bruge det flydende lim, så kan det være fordi, at du skal prøve en anden. Og i forhold til limpistol, der kan det være en fordel, at det er en, som har en lav temperatur. I kan se, der står lav temperatur på den her. Fordi så kommer der lidt mindre lim ud af den, og man brænder sig lidt mindre. I materialelisten, der har jeg skrevet, at du kan bruge sådan noget her blomstertråd, hvis du vil lave et blad på blomsten. Og blomstertråd, det er bare ståltråd, som er beklædt med papir. Og hvis du ikke har blomstertråd, så kan du godt bruge almindelig tynd ståltråd, men det er lidt sværere, fordi at det er sværere at lime på det. Og til blomstens stilk, der skal du bare bruge noget tyk ståltråd. For eksempel sådan helt almindelig elefantståltråd. Inde i den lukkede blomst og også inde i den her kugle i valmuens midte, der er der sølvpapir. Helt almindelig sølvpapir fra supermarkedet. Men hvis du ikke har lyst til at bruge sølvpapir, så kan du også godt forme en kugle af papir, hvor du tager crepepapir og lim og former det som en kugle. Men det vil være lidt sværere at lave formen på den, end hvis du bruger sølvpapir. I opskriften, der er der 2 forskellige bud på, hvordan du kan lave midten af valmuen. Og den ene er, som du kan se her, hvor det er sølvpapir beklædt med grønt papir, og de gule streger der er også lavet med papir. Men hvis du vil, så kan du også lave denne her lidt mere avancerede knop. Men til det, der skal du bruge blomstertape, og du skal bruge sådan noget her lim til at lave detaljerne. Så det kan være, at du ikke lige har det, og så vil det være bedre at lave den lette version med papir. Men det her lim, eller hvad end det nu er, det kan købes rigtig mange steder på nettet, så det burde ikke være svært at få fat på. Det sidste fra materialelisten, jeg vil sige lidt om, det er de her forskellige måder, man kan farve papiret på. Og man kan bruge sådan noget her pastelfarve, og det kan man bruge på papiret tørt. Og man tager bare en pensel og bruger det direkte fra bøtten. Men det er ikke nødvendigt, at du har dem her. Hvis du gerne vil farve papiret vådt, så skal du bruge enten noget helt almindelig frugtfarve, eller du kan bruge sådan noget her blæk, som er en akvarelblæk, og det kan fås fra forskellige mærker. Men du kan også bruge frugtfarve i stedet for det. Det eneste, du ikke så godt kan bruge, det er det her alkoholfarve eller alkoholink, fordi alkohol og vand, de kan ikke blande sig med hinanden, så derfor vil det blive svært at bruge alkoholfarve til den farvemetode, jeg kommer til at vise dig i næste video.